Okay, hej og velkommen til den her video. Nu vil jeg have jer til at forestille noget. Nu vil jeg have dig til at forestille noget. Prøv at forestille dig, at du går ned igennem Strøget. Prøv at forestille dig, at du går ned igennem et meget befolket sted, hvor der er masser af butikker. Forestil dig, der er en masse tilbud. Og selvom de er tilbud, så kan det godt være ret dyrt, nogle af de her ting. Det kan koste rigtig meget for dig, selvom det er et rigtig godt tilbud. Så prøv at kigge her på mig nu. Du ser ikke på en masse butikker. Du ser ikke på et travlt sted, hvor der er en masse tilbud. Men der er et tilbud. Det tilbud, det er ikke dyrt for dig. Det er gratis. Det her koster dyrt, men for dig der er det gratis. Jeg ved ikke, om du kunne få øje på det, men det står faktisk lige her. Født på ny. Og så tænker du, hvad har det med kristendom at gøre? Hvad har det med Bibelen at gøre? Hvad er det for et tilbud? Født på ny, det er overskriften. Så står der her, omvend dig fra dine synder. Hvad betyder det? Ja, vi læser om i Bibelen, at syndens løn er død. Det syndige liv straffes med døden, står der i Bibelen. Men hvis vi ved åndens kraft sætter en stopper for de syndige handlinger, så skal vi få det evige liv. Det skriver Paulus i, jeg mener det i Romerbrevet 5. Og så tænker du måske, jamen, skal vi ikke bare tro? Skal vi ikke bare tro for at blive frelst? Og jo, men det kommer jeg tilbage til. Fordi født på ny, det siger Jesus i Nikodemus. Han siger, at den der ikke er født på ny, kan ikke komme ind i Guds rige. Født på ny, omvend dig fra dine synder, blev døbt i vand og modtage Helligånden. Det er de ting, der skal til for at komme ind i Guds rige. Født på ny, omvend dig fra din synd, blev døbt i vand, omvendelse til faderen, dåben til at tilhøre Jesus og modtagelse af Helligånden. Altså 3 ting, treenigheden. Og så tænker du måske, jamen skal vi ikke bare tro? Er det ikke bare det, der skal til for at blive frelst? Og jo, det er også rigtigt. Det her at blive født på ny, det handler faktisk ikke om andet end at tro. Jesus han siger, at den der ikke er født af vand og ånd, kommer ikke ind i Guds rige. Det betyder, at hvis vi ikke begraver vores gamle jeg i vandet, og hvis vi ikke modtager Helligånden, så kommer vi ikke ind i Guds rige. Og så tænker du igen, jamen vi skal jo bare tro for at blive frelst. Således elsker Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver som tror på ham ikke skal fortabes, men have det evige liv. Og det er også rigtigt. Igen, så handler det om tro. At du vælger at omvende dig fra dine synder, hvis du ved åndens kraft omvender dig. Hvis du tager en fast beslutning på, at jeg vil følge Jesus, og jeg ikke vil leve i synd, du kan stadig godt falde i synd, det er noget andet, men at du ikke vælger ikke at vil leve i synd, og vil følge Jesus i stedet for, det er en troshandling. Det er noget, du gør i troen. At du vælger, ikke at dine forældre vælger, at du skal leve, men at du selv vælger at begrave dit gamle jeg. Bliv døbt i vand, og du selv vælger at modtage Helligånden. Det er en troshandling. Det er ikke en troshandling, hvis der er nogen, der gør det for dig. Det er ikke en troshandling. Det er ikke noget, du gør i troen. Det er noget, der er nogle andre, der gør i troen. Men det handler om at tro. Og det er nødvendigt for at blive frelst. Han siger, at den, der ikke er født af vand og ånd, kan ikke komme ind i Guds rige. Den, der ikke bliver født på ny, kan ikke se Guds rige, siger Jesus. Men Nikodemus siger, jamen du kan da ikke blive født på ny, siger Jesus. Det er en åndelig fødsel. Og ja, du kan ikke kun blive født én gang. Men det her, det er en åndelig fødsel. Og når du gør det, så skal du få det evige liv. Men der står også ikke i Bibelen, at der står også i Bibelen, at vi skal omvende os og lade os døbe. Der står, den der tror og bliver døbt skal frelses. Der står ikke, at den der bliver døbt og tror skal frelses. Det er altså en klar rækkefølge. Der står også, jeg mener det er 2. Korintherbrev, at vi er døbt til at tilhøre Jesus. I troen er vi døbt til at tilhøre Jesus. Og hvad er tro? Jeg tror, det er jo først og fremmest noget, vi har. Tro, det er også en aktiv handling. Du gør også ting i troen. Vi er jo ikke frelst af handlinger. Vi er frelst af troen. Vi gør handlinger i troen. Det er noget andet. Men vi skal også gøre gerninger i troen. Jesus han siger jo i Markus 16:16, den der tror bliver døbt skal frelses. Den der ikke tror skal dømmes. Og i mit navn, eller han siger, og disse tegn skal følge dem som tror. I mit navn skal de udrive dæmoner ud. De skal tale i nye tunger. De skal lægge hænderne på de syge, og de skal blive helbredte. Det er ting, vi gør i troen. Det er tros handlinger. Men det her, det er også noget, vi gør i troen. Men det er noget, vi gør for at opnå frelse. Vi kan ikke frelse os selv. Det er jeg godt med på. Jeg kan ikke frelse mig selv. Det her, det er noget, Gud gør. Det er Gud, det er ånden, der sætter en stop. Det vil være åndens kraft, jeg sætter en stopper for de syndige handlinger. Det vil være åndens kraft, jeg omvender mig, som der står i Romerbrevet. Og det er Gud, der døber mig i vandet. Det er Gud, der begraver mit gamle liv.
og jeg rejser mig op for vandet, og mit gamle liv er begravet. Det er Gud, der sørger for, at det sker. Det er Gud, der giver mig Helligånden. Det er ikke noget, jeg kan gøre. Men jeg kan tage beslutninger om, at det skal ske. Tak.